Okay, vi har fået det først og fremmest Emilie og Emily. Vi vil gerne påvise de to opgaver. Først starter vi med 9007. Vores opgave lyder således. I et koordinatsystem i rummet er der givet to vektorer. En vektor A og en vektor B. Det første opgave beskriver så: bestem en ligning for denne plan alfa, der er udspændt mellem de to vektorer, som indeholder punktet P 1,3, minus 6. Ja, så for bestemmelse af planens ligning for alfa, så er det, vi bruger programmet GeoGebra, hvor vi indtaster vores vektor A, som vi har indtastet her, som er minus 2,4,5. Og så, samtidig indtaster vi også vores vektor B, som er 1,-3,-2. Og så er det, vi bruger krydsproduktet til at finde normalvektoren. Og det gør vi så ved brug af GeoGebra. Og den har vi så fået til at være 7,1,2. Og nu når vi har fået normalvektoren, så er det, vi bruger punktet P, som var givet til at være 1,3,-6. De to, dem indsætter vi i planens ligning, som er A, parentes x minus x0, parentes slut, plus b, parentes y minus y0, parentes slut, plus c, parentes z minus z0, parentes slut, er lige med 0. Så indtaster vi så vores værdier. Så ved A, så indtaster vi 7, og B, der indtaster vi 1, og ved C, der indtaster vi 2. Og ved vores x0, der indtaster vi 1, og i y0, der indtaster vi 3, og i z0 indtaster vi så minus 6. Og det gør vi så nu. Ja. Så vi siger... gang. Ja, nu hvor vi har skrevet den her, så er det, vi regner parenteserne ud. Så det bliver lige der. Så det bliver 7x Minus 7 minus 7 plus 1y. 1y minus 3 plus 2x plus 12. plus 12 er lige med 0. Så er det, der kan vi så reducere, så det bliver ja, og der var lige lavet en fejl før, der skulle stå z her og her, så vi regner videre herfra. Så vil der være y plus 2z, og så vil det være plus 2 er lige med 0. Ja, så er det det. Så har vi så fået Planens ligning alfa til at være 7x plus y plus 2z plus 2 er lige med 0. Og det her er så resultater på delopgave A i 9007. L og beta. Ja, for at bestemme det stumvinkel mellem linjen L og plan B, så er givet ved ligningen på planen for B 2x minus 3y plus z er lige med 7. Og så har vi så fået en retningsvektor ved hjælp af parameterfremstilling i opgaven, og så definerer vi både planen B og retningsvektoren i L-spire. Og når vi så har defineret dem, så er det så, at vi tager prikproduktet af retningsvektoren, der skulle have stået retningsvektor her, og ikke alfa, og af planen B, som vi får til at være 2.
så prikproduktet er lig med 2. Og derefter så finder vi så den numeriske værdi af vektorerne, så vi finder længden af dem. Og det gør vi ved brug af inspire, hvor vi skriver normen af norm, parentes, retningsvektor, og så får vi den til at være kvadratrunde 11, og for planen B får vi længden til at være kvadratrunde 14. Og de to værdier, dem indsætter vi så i den følgende formel, der står lige her. Og der her, så er det, vi får. Her så skulle det så have stået R, og således skulle det også have stået her, for det er retningsvektoren og ikke A. Og den får vi så til at være 0,161165, og så tager vi så cosinus til minus 1 af det resultat, og får 80,7255. Så vinklen af de to, den vil så være 80,73, og vi har så fået i vores bog opgivet, at når vi skal finde en vinkel for en stumple, så er der en ligning, der siger, at vinklen er lige med 90 minus den fundne vinkel, som vi lige har fundet. Så det gør vi så her, for at finde den stumpe vinkel. Så 90 minus 80,7255 bliver 9,2725. Så den stumpe vinkel mellem linjen L og planen B er 9,2 grader. 10. Og beta 5x plus y minus 3z er lige med 9. Og i delopgave A, så skal vi så bestemme gradtallet for den spidse vinkel mellem planerne. Yes, super. Først og fremmest, vi har lavet den i GeoGebra. Vi starter med at taste vores alfa og beta ligninger ind. Her kan du se alfa, 2x minus 2y plus 6z er lige med 10, og beta 5x plus y minus 3z er lige med 9. Og det var 10 og 9. Så efter vi har defineret dem, så meget enkelt, trykkede vi på vinkler, og derefter fik vi sådan til at definere ved at skrive hernede vinkel mellem de to planer. Så fik vi så vinklen y her, som er lige med 105,4 grader. For så at finde den, var det ikke stumpe? Var det ikke den, skulle finde? Derefter for at finde den spidse vinkel, minusede jeg 105,4 med 180, da vi ved, at i en trekant er der 180 grader. Det blev så lige med 74,6 grader i alt, og det er så hermed svaret på opgave A i den første opgave. Så opgave B. Først har vi fået en lignings L, som er bestemt ved denne her parameterfremstilling, som ses her. Og opgave B lyder så, undersøg om linjen L er parallel mellem plan A, altså det vil sige alfa, og bestem koordinatsættet til skæringspunktet mellem linje L og beta. Nå, vi havde så defineret de her to linjer, eller alfa og beta linjen, ligesom før. Så sætter vi parameterfremstillingen ind ved først at definere det som en vektor. 3,4,1 definerer vi som en vektor. Derefter sætter vi så et punkt ind, punktet L, som lyder 10,16,3. Derefter får vi så GeoGebra til at sætte det sammen til en ligning, som står heroppe, der hedder x er lige med 10,16,3 plus lambda 3,4,1. Derefter så ja, og denne her ligning, som ses her, kan så ses ikke så tydeligt, men den kan ses her. Spørgsmålet var så, om den gik parallelt med vores